Yes, så hjem igen. Fik hentet tre tunge cola. Så skal lige op. Og så den chili con carne, så er der 7 kilo i min rygsæk, så og lige min rygsæk af. Min netbrille. Så min YouTube-penge kom i dag. Op i hånden. Så jeg er ikke rigtig vågen endnu. Så kommer jeg heller ikke til dag, så må jeg tage det stille og roligt. Jeg siger, at mine YouTube-penge er kommet i dag. Der er også larm i min baggård, der er nogen, der klipper græs og sådan noget. Jeg kan ikke høre, det runger i mine ører og sådan noget. Jeg bliver nødt til at lukke op mig sådan. Prøv at sige, at min YouTube-penge er kommet i dag, de der 2300 kroner. Så jeg betalt, hvad jeg skylder og sådan noget. Og gemt 1000 kroner på min lønkonto. Så jeg kommer til at tage mig resten af året. Jeg kommer ikke til at råde råd til. Jeg kommer ikke til at spare 15.000 op i år. Fordi der er hele tiden ting, jeg mangler og sådan noget. Men jeg bliver nødt til at have penge til et måneds regninger. Sådan at jeg ikke står og ikke kan betale mine huslejeregninger. Hvis min førtidspension pludselig ikke kommer eller sådan. Så jeg gider ikke det der med, at jeg står med 0 kroner hver måned og sådan, fordi det er meget utryg situation og stressende at stå med 0 kroner hver måned. Eller ikke 0, men stå med, man ikke kan finde pæl, der er helt larm ude for det her. Fordi jeg er små og tisse, så jeg kan ikke tåle sådan nogle lyde der. Det er ved at klippe græsset ud. Og det stresser mig ekstra meget, når min økonomi også skal være ødelagt og sådan noget. Jeg har også sagt nej tak til, at vi skal op besøge og sådan noget. Jeg har sagt nej tak til besøg, fordi jeg ikke overskud til det. Så. Jeg må få et besøg næste uge, når jeg har fået min førtidspension på fredag og betalt min regning og sådan noget. Der står jo, jeg har kun én udbetaling for at blive hjemløs nærmest. Så vi har ikke sådan humør til at sidde og hygge og drikke kaffe og sådan noget. Mit liv og min økonomi er i krise hele tiden, ja. Så jeg trænger til ro. Jeg trænger til ro nu. Derfor har jeg købt, måtte hente noget mere cola i morgen. Så er det mindste, jeg har cola. Så jeg skal ikke drikke 4 liter cola hver dag, så må det må jo være sådan lige nu. Så. Jeg fik tømt affald også. Det der metal og glas og sådan. Så jeg må prøve at komme frem på fredag og se, om min førtidspension kommer. Så nu har jeg en ekstra chili con carne. Og så få betalt regninger mandag. Det er så set det vigtigste lige nu, så for mig i hvert fald. Tag et glas cola. Det er hver dag min vægt stiger nu. Der er sådan noget chili con carne med baked beans. Og det smager altså bedst. Det smager bedst bare med chili con carne. Så jeg vil bare spise det som det er i fremtiden. Spiser bare chili con carne. Ikke putter bønner også. Fordi så smager det mere bare baked beans og flåede tomater. Så.
Så men, når sådan en YouTube-penge kommer, det gør, at jeg får en lille kapitalindsprøjtning. Det gør, at jeg kan holde det kørende, mit liv, mit økonomi kørende lidt længere. Fordi nu har jeg fået, jamen det har jeg fået betalt, jamen det jeg skylder, og så har jeg givet 1000 kroner. Det er så selv, hvad jeg fik ud af den her gang, men det er også, det er noget, der hjælper mig super meget. Men altså 2300 kroner ændrer ikke mit liv, så skulle jeg have haft 10.000 kroner eller så. Det var 23.000 kroner, så. Så, men i hvert fald, det var et skridt på vejen frem til sommer nu, at de YouTube-penge er kommet, fordi det er jeg, der er større sanktionsmuligheder for nu, at jeg kan betale de regninger i mange måneder. Altså, jeg skal betale nærmest 8.500 stykker online-lån og sådan. Men de 1.500 af dem har jeg skjult på min kredskredit. Så må prøve at gøre noget med, at jeg ikke brugt så mange penge på min shopkredit og kaskredit i maj måned. Lige for at også på min kaskredit og min shopkredit få lavet en lille buffer. Et lille mellemlager penge også på min kredit, som ikke også helt er 0. Så jeg ikke både min kredit både er 0, og min bankkonto er 0, og det hele er 0, og 0 kroner min pung og sådan. Som nu og sådan. Jeg har ikke hævet nogen penge. Der er ikke nogen penge at hæve af. Jeg kunne ikke bare hæve 2.000 euro. Så man, du, jeg har hele tiden vidst, at de her mange, de her halvdækker derovre, det vil være svært at komme igennem. Så, men altså, kommer så igennem april måned nu, og komme igennem, altså så for portalt, hvad skal jeg her til mig, jamen, så er der så stor sandsynlighed for, at jeg kommer frem til sommer. Så må jeg håbe, at jeg kommer nogle YouTube-penge også der. Så må vi tage den derfra.